første du gør er at måle 8 spiseskefulde lunken vand op i en stor skål. Smuldrer 50 gram gær ned i vandet. Afmål 3 dl sødmælk og tilsæt det til blandingen. Tilsæt 6 teskefulde sukker til blandingen. Tilsæt så en lille teskefuld salt til blandingen. Tilsæt 400 gram mel til blandingen. Afmål en halv deciliter olivenolie og tilsæt det til blandingen. Afmål omkring 300 gram mel og tilsæt det langsomt til blandingen, enten du rører det i en køkkenmaskine eller i hånden. Sæt dejen til hævning i ca. 20 minutter af et varmt eller lunt sted. Når dejen er færdig med at hæve, så tænd ovnen på ca. 225 grader almindelig ovn. Bland 150 gram smør, 2 spiseskefulde kanel og 1 dl sukker sammen. Del den hævede dej i 4 lige store dele. Rul de 4 dej ud og form den efter en tallerken. Smør kanelblandingen ud på dejen og fortsæt med det indtil alle dej er brugt. Det vil sige, at dejene skal stables. Sæt et glas på midten af dejen. Del dejen i 4, og så del de 4 igen, så der bliver 8, og dem igen, så der bliver 16 i alt. Tag 2 stykker og drej dem hver sin vej 2 gange og klem enderne sammen. Klæk et æg og rør det sammen og pensle på dejen.